roligt. Jeg lægger det på lyset. Ja. Den er ved at blive meget mørk. Gå der og væk. Den her har Marsha lige ved at være smadret i dag. Ej, okay. Det har du faktisk ikke engang. Men Marsha... Pepsi Max. Okay, vi reklamerer for Pepsi Max på grund af det arbejder min far for, og det er slet ikke på grund af, at han skal have flere kunder. Men vi reklamerer. Vi vender den lige mod sådan et effekt lys. Han er ved at gøre en Trixie Kruk. EU. Yes, not Hej. Den sort. Hvis I ikke er Zombros derude, så gider vi ikke at give lidt like. Ja, hvis I og hvis I er Zombros, så også giv et like. Og hvis I ikke er, så bare lige skriv i kommentaren. Hvis I ikke er, ikke også, så skriv jeres adresse i kommentaren, så kommer vi hjem. Det smadrer jeg. Ja. For I skal være Zombros. Ja. Det var Nikolaj. Nick? Hvad? Du kommer på YouTube. Nej, for dig. Det gør du. Haha. Det der fucking store hoved. Se. Ja. Kom ind. Det er sgu da ikke den. Jo, bare gå ud. Det er den. Heldig nok. Han er inde på Trixie Q. Og vi ses næste gang.